Hej, jeg er Jeppe, og min kanal hedder Jap Gaming. Og bag kameraet har vi Anders, han har ikke lige nogen kender endnu. Eller noget navn. Det er mig. Ja. Her, og nu skal jeg sige velkommen til vores kanal, Huban. Ja. Vi har tænkt os at prøve nogle vandballoner. Og kom bossboom. Yes. Der har vi 2 grønne og en rød vandballon. Vi har tænkt os at klaske det mod væggen. Og så skal det bare, ja, så skal det være slow motion. Skal vi til at komme i gang? Men ja, hvorfor ikke? Let's do this. Lad os skrive lige tilbage. Værsgo. Og så kom bossboom. Fedt. Kast den ballon. Jamen, jeg håber I nød at se det der slow motion, som vi har lavet. Ja, og nu siger bare stille crash. Ja, vi ved godt, det ikke lige var frem var verdens bedste kæmpe. Nej. Hørt. Ja, nå, men jeg håber I nød I mindst bare at se. Lige smule af det. Nå, men jeg siger hej herfra, jeg er Jap Gaming. Eller Jeppe.